Here's to you. Nå, ja. Here's to me. Whatever. Yes, sådan. Og me. Yes. Ja, så har vi en, der hedder France. Jeg kan så ikke læse, hvad der står, men jeg tror nok, der står... Voulez-vous français? Parlez-vous français? Ja. Lanterne. Ja. Lanterne? Ja, Multigratis. lanterne. Ja. Langtrøfler. Så har vi... Jeg løber så igen. Høj, så må du lige have en ny. Ja. Sådan. Ej, jeg løb sgu da alligevel også tør. Jeg må da lige knappe mig ind om. Sådan. Ej, vi kom så lige fra Germany. Germany. I kender godt den der. Hej, nej. Skal I så lige have den? Skal I lige have den? Det er international, det her. Prøv at sæt! Ja, prøv at sæt. Ja, Tuborg. Sådan. England. Er der nogen, I kender den? Jeg mangler lige en her. Sådan. Ja, du ikke? Skal du ikke lige have en ny? Jo. Ah, det er godt. Og giv mig 2 minutter, jeg er i gang. Jamen, du får en dobbeltskyder så. Ja, den skal jeg have en dobbelt. Jeps. Ja, men England nåede den hvorfra? Præcisimo. Jeg tror faktisk, de kalder den for Cheerio. Old mate. Ja, cheerio. Cheerio. Pulede englænder. Vi glemmer ikke at skåle med jer. Jeg kigger jer bare ikke i øjnene. Ej, jeg vil skåle dem, der er derude. Ja, skål derude. Eller Cheerio, var det jo, vi kom bort fra. Cheers to you, my friend. Ja. Nå, vi skal videre i vores lille gækkeleg. Så har vi New Zealand. Har I tanket op? Skal du lige have en ny? Ja. Sådan. Hvad med dig? Okay. Ja, jeg er sgu også selv ved at være løbet lidt tør. Jeg tror, jeg tager en til os. Man kan godt Ja. på jerncellerne. Ja. Det er godt med. Nej, de løber i ringen, de to, der er så væk. Først skal jeg på arbejde i morgen. Præcis. Ja. Det må vi lige tage en... Det tager vi sgu lige ind på. Sådan. Ej, New Zealand. Dem der med varme og kiwi og hobitter. Jeps. Er I klar? Er I klar på den? Er I klar på den? Er I klar på den? Ja, helt klar. Jeg skal lige åbne den. Ja, super klar. Skal du lige have en ny en? Ja, det er godt. Sådan. Så er den der. Yes. Kia Ola. Ja, i lige måde. Yes, kiwifrugt. Ja, kiwi-ole. Hvor kæft en fed fest det var. Yes. Så vi skulle også videre. Boomerang. Morocco. Jeg tror nok, det hedder Marokko på dansk. Det står så på et eller andet mystisk sprog med nogle meget sjove bogstaver. Men det står også hernede på et eller andet sprog, jeg kan læse, tror jeg. Er I klar? Er I klar? Vigtigst af alt. Super klar. Sådan. Husk at åbne øjnene derude, hvis nu har drukket den. Præcis. Yes. Eller også er der ikke så skyder. Sahaba. Ja. Sådan. Sådan, morfar. Fik I den? Det var godt. Det var Marokko. Jeps. Så har vi en, I måske kender her. De påstår, den dækker både for Sweden, Denmark and Norway. De skal bare holde sig væk fra vores. Ja, men vi ved jo alle sammen, at det er... Så vidt jeg kan se her... så vidt jeg kan se her, så er det den danske, fordi der er et å, og det findes hverken på svensk eller på norsk. Der findes kun A med omlyd. Ja, de her 2 homoprikker lige op. Sådan. De skal bare holde sig væk på den. Men er I klar på den? Har I husket at tanke op? Vi skal lige have fat i bjørnbryggen. Bjørnbryggen? Eller Skal vi lige have knappet en bjørnbryg op, hvad? Ja, det gør vi. Der var en til dig. Hos mig. Skal du have en? Sådan. Ja, jeg vil gerne have 2. Man kan jo ikke sidde og være speaker uden at drikke bjørnbryg, jo, så... Børnebryg. Ej, nu skal den jo heller ikke blive for lang, den her, så jeg tror snakke vi endnu hurtigere. Og det er meget, meget, meget underligt. Og vi skal jo huske at sige... Ja, det er hvad der sker. De forsvinder, de der øl. Jeps. Så kommer vi bort fra Greenland. Ja, meget, meget underligt land. Det er super hvidt, men alligevel kalder det Grønland. Meget, meget underligt.
Så lad lige noget der. Alle Det er godt for en American Fools. Ej, ja. Greenland. Din tunge er helt ude. Kalsukta! Ah, sut dig. Sut dig. Sut dig. Sut dig, pulskrot. Fuck. Sut dig, din. Sutang. Sut dig. Jeps, så har vi Italy. Salut! Jeg er så luden. Og lige op i brunden. Så har vi Syrien. Hold da, flotte. Nu skal man sgu da tage sine sprogbriller på. Den skal jeg vist lige have en ekstra til for at kunne klare. Sådan der. Jeps, er I ready, Eddie? Kulsene var indtil Salem. Cool nok. Gud nok lige ned i lænden. Cool lige. Ja, gud. Lige lænden. Og Grækenland. Det står på et eller andet underligt sprog. Den springer vi over. Så har vi China. Kan Bay. Bayer. Kan Bayern drikkes? Det kan. Det kan. Ja. Det er sjældent med pisset. Ja, what? Jeps. Så har vi Spanien. Salat. Ja, salat. Ja, med... På. Dressing. Og så mangler vi så lige Holland. Prost! Prost! Nu igen. Prost! Sådan. Og så har vi jo så lige Indien. Og de har... Mubarak! Hvem? Det kendte tigerøl. Moby Dick. Og den de kalder... Hvad fanden er den hedder? Øl. Den gode øl. Øl. Hvad den hedder? Den gode øl. Øl er godt. Den vi altid skulle smage, vi aldrig kan. Du skal ikke følge jer udenfor, hedder det. Udenfor. Nej, ikke udenfor, men udenfor. Vi skal huske at drikke masser af øl. Det er sundt. Slider ikke på tænderne. Øl, det er sundt Det giver for en dejlig sjælen. ølmave. Der er totalt sex, så bliver det helt vildt med. Nej, vi skal ikke sidde og være ulækker på livecam. Det her, det er en blog. Meget seriøst. Det er ikke live. Hvad? Præcis som jeg sagde. Live? Så skal vi jo... I skal huske at nyde øllen. Ja, Sådan. Ja. Nu vil jeg jo ikke være typen, der sidder og drikker. Tilbage til maven. Hvis man mangler et ord jo, så kan man jo lige speede den lidt ud. Så kan man sagtens have en hel rammetuber på den. Er man god? Ja. Det er først der, du kan definere det som Hvis man ølmave. er dårlig, så kan man altid tilføje et stykke ben. Ja, nå. Vi skal vel også til at runde denne blok nummer... dos af. 1 milliard. Ja. Ja. Det er... Ja. Ja. Jeps. Vi er ikke så kreative, så vi bliver nødt til at nive ballerne sammen og glemme en Tuborg Classic ekstra ned. Lige indtil vi har rådet det der halvandet kilo. Men skal vi runde den her spin-off af med en lille skål? Og lille, husk, Er det en spin-off? ryg ikke has. Ed det. Ed det. Små mængder. Sådan. Det virker ikke. Det skal være store for det, ellers så Jeps. har der ingen virkning. Minimum 1 kilo ad gangen. Ja, Sådan. så skal jeg starte. Skal være stor fed. Nå, ja, men skal vi skåle? Ja, det skal vi. Skal vi skåle? Nå, skal vi drikke en skål? Vi åbner lige 3 nye øl. Skal vi det? Jamen, er I klar derude? Det er ikke. Husk at knappe op. Det er sgu det vigtigste. Vær beredt, som jeg lærte dengang jeg var blå spejder. Ja. Så jeg har altid en ramme åbne Tuborg i billedet. Det skal man have. Åbne. Ja, fordi så er jeg jo beredt, hvis jeg lige pludselig bliver tørstig. Fordi det er meget godt, man Sådan. har bukser ned. Så kommer spejderlederen i tårnet. Færne Brancaen er der jo sku... Er det sådan, at de Færne Brancaen er der jo skruelåg på, Det er så... sådan, man giver hånd. Nå, ja. Ja. Vi skruer den af. Er I med på en lille skål derude? Er I med på en skål? Skål! Sådan. Jeg sagde dem pisse. Men det var det for denne gang.